Efter et af mine seneste opslag på Instagram om narcissistens følelser for sine børn, så er der flere af jer, der har skrevet til mig bagom og spurgt, hvorfor narcissisten overhovedet får børn, når de ikke rigtigt elsker dem. Og det er selvfølgelig et rigtig godt spørgsmål, og der er primært 3 årsager til, at narcissisten får børn. Men først så vil jeg lige tale om det her opslag, for de af jer, der ikke følger med på Instagram. I det opslag, der forklarer jeg, at narcissisten er misundelig på sine børn, fordi narcissisten altid føler sig forfordelt og snydt af livet. Et af kriterierne for narcissistisk personlighedsforstyrrelse, det er, at narcissisten har en meget idealiseret forestilling om sit eget liv, sin egen succes og kærligheden. For alt det skal være det bedste, det skal være det største og det mest episke. Og når livet så viser sig at være rimelig almindeligt med almindelige op- og nedture, og det ikke altid er en lang hyldest og beundring af narcissisten, så bliver skuffelsen selvfølgelig større for narcissisten. Når man oprigtigt går igennem livet og tror, man er noget særligt i forhold til andre mennesker, så betyder skuffelsen jo i virkeligheden også, at man er snydt for det, man oprigtigt mener, at man burde have fået. Og ens børn, der stadig har livet foran sig, og stadig har mulighederne og drømmene og friheden til at få alt det, som narcissisten aldrig fik, bliver nu genstand for en intens misundelse. Og det bliver kun værre, hvis barnet er populært af andre, og vældigt af andre, og høster anerkendelse, som går udenom narcissisten. Og det fører mig selvfølgelig til de primære årsager til, at narcissister får børn. Men først, mit navn er Christina Kopti. Jeg er psykoterapeut med speciale inden for dysfunktionelle og destruktive forhold, herunder blandt andet forhold med psykisk vold og forhold med selvfølgelig narcissistiske partnere. Jeg er også forfatter til bøgerne Den svære kærlighed om narcissisme og parforhold, og til bogen Partnerløgner elsker krænker, der indeholder en hel del information om, hvordan man passer på sine børn, når man har fået den med en narcissistisk eller på anden måde psykisk voldelig partner. Derudover så er jeg podcastvært på den prisnominerede podcast Gaslight, hvor jeg inviterer gæster i studiet, der fortæller om deres erfaringer med psykisk vold. I efteråret 2024, der udkommer sæson 4. Hvis du gerne selv vil arbejde mere med narcissisme i parforholdet, så har jeg et grundigt online kursus, der hedder Den narcissistiske partner. Det ligger på min hjemmeside på christinakopti.dk, hvor du kan købe og downloade det med det samme og gå i gang med at lytte til modulerne, der også indeholder en hel masse opgaver, så du kan omsætte alt det, du lærer til dit eget parforhold. Og nu tilbage til dagens tema, nemlig hvorfor får narcissister overhovedet børn, når de i virkeligheden ikke særlig godt kan lide børn, og de især er misundelige på deres egne. Den første af de 3 primære årsager er, at hvis andre i deres omgangskreds begynder at blive gravide og få børn, så vil narcissisten også være med. Det er ikke mærkeligt, at man selvfølgelig gerne vil have børn samtidig med sine venner, fordi det er en stor livsforandring, og man forestiller sig også, at man kan få glæde af hinanden, og at børnene også kan få det, som de vokser op. Men for narcissisten er det ikke den slags tanker, der går igennem deres hoveder. Når misundelse er en grundfølelse i et menneske, sådan som det er hos narcissister, så vil det, at andre får noget, som man ikke selv har, vække meget store og meget ubehagelige følelser af ikke at være god nok, af ikke at være elsket nok og af ikke at være valgt nok til live. Og narcissister er så bange for at være den sidste til at få noget, der er i høj kurs. Det gælder også frierier, ægteskab, huskøb osv. Og det er også en af grundene til, at de lovebomber så vildt, fordi de er panisk bange for at blive de sidste, der får noget, for så er de ikke unikke eller særlige, og tænk nu, hvis de aldrig får det, som andre har fået. Det er en katastrofal tanke for en narcissist. For en narcissist er dybt afhængig af sit grandiose selvbillede, af at andre skal hylde og forgude den, og derfor så kan der selvfølgelig ikke være, så kan det jo ikke være et menneske, der ikke får det, som alle andre får. Det lyder måske skørt, men hvis ikke de får børn, når de kan se, at andre får børn, så er det netop følelsen af ikke at være hyldet, ikke at være elsket og ikke at være valgt, der bliver vagt sammen med den her frygt for, at de ikke er noget særligt, hvis de kommer sidst i mål. Derfor, hvis de har en partner, så presser de partneren til, at de skal have børn nu, og partneren får at vide, at han eller hun skal bevise sin kærlighed ved at få et barn med det samme. Hvis partneren ikke er klar, så bliver det brugt som et bevis på, at vedkommende ikke elsker narcissisten, og det er selvfølgelig ren manipulation, og når narcissisten presser uhæmmet og utæmmet videre, det er tit med gråd og vrede og trusler om at forlade og trusler om selvmord, skubber hele tiden til partnerens dårlige samvittighed og ordentlighed, og så lyder det som regel i stil med det her. Hvis du virkelig elskede mig, og du virkelig mener, at du vil være sammen med mig for evigt, hvorfor vil du så ikke have et barn med mig nu? Men det betyder jo helt klart, at du ikke elsker mig. Hvis partneren så siger, at jamen, jeg er ikke klar, så svarer narcissisten meget ofte med en afart af, hvorfor skal vi vente? Det kan jo kun være, fordi du ikke elsker mig.
Det er vigtigt at tilføje, at det her teaterstykke, man er vidne til i den her periode, det er et bevidst teaterstykke, og det har ikke noget at gøre med kærlighed. Men det har kun noget at gøre med narcissistens misundelse og skrøbelige ego. Så det er altså den første årsag til, at de får børn, det er, at andre får børn. Den anden årsag til, at narcissister får et barn, det er, fordi de vil have den her ubetingede kærlighed, den her opmærksomhed og beundring, der kommer fra et lille barn. De har meget svært ved at sætte sig ind i, at et barn kan kræve noget af dem. I deres forestilling om forældreskabet, så er det tit sådan et fantasibillede og et glansbillede, der nærmest er sådan et dukkelignende barn, der er som en slags statist for narcissisten som hovedrolleindehaver. Når så barnet kommer, og det har behov og stiller krav, så bliver narcissisten meget tit enormt overvældet, stresset, ked af det, skuffet eller vred, fordi barnet bliver set som en uvelkommen byrde, der har ødelagt narcissistens liv, fordi det har ødelagt narcissistens fantasi om at være midtpunkt. Partneren, der, hvis ikke han eller hun ved, at man lige har fået et barn med en narcissist, kan sjældent forstå, hvorfor narcissisten reagerer så voldsomt. Og folk er tit flinke til at sige, at det er overvældende for alle her i starten, og det er altid svært, og man skal lige have lidt tid. Men problemet er, at de ved ikke, at den her slags overvældelse, der er tale om, det ikke handler om, at det bare er pissehårdt at få et barn og skulle omstille sig til et nyt liv, men at det rent faktisk handler om, at narcissisten føler sig sindssygt snydt, fordi et barn jo skulle være det, der gav narcissisten en hel masse, og i stedet så er barnet sådan en, der tager og kræver. Og hvis partneren formaster sig til at elske sit lille nyfødte barn mere end sin partner, eller give det mere opmærksomhed, så er det nærmest et dobbeltslag for narcissisten. Og den her jalousi og misundelse, der måske før har rørt på sig en gang imellem, vokser nu og forsvinder aldrig helt igen. Partneren render tit så rundt som en hovedløs høne eller hane, der forsøger at tilfredsstille narcissistens behov, samtidig med, at han eller hun tager sig af alle barnets behov. Så den anden årsag til, at narcissisten får børn, det er, fordi de tror, at de vil få oceaner af opmærksomhed, beundring og kærlighed af barnet, og selvfølgelig også af partneren. Narcissisten skal jo være universets, eller i hvert fald familiens omdrejningspunkt. Den tredje årsag til, at narcissister får børn, det er selvfølgelig for at lægge partneren i jernlænker. For nu mener narcissisten, at partneren er bundet til narcissisten for evigt, og børnene bliver brugt som lim, som dårlig samvittighed og som små skakbrikker i narcissistens manipulatoriske spil, der går ud på, at narcissisten ikke taber ansigt over for omverdenen ved at blive forladt. Det handler jo nemlig ikke om kærlighed, men om, hvordan narcissisten bliver opfattet af andre. Og et ansigtstab er et maskefald, så de kan sagtens blive med en partner, de foragter, men holder fast i, fordi det er vigtigere at have sine statister placeret, så narcissisten tager sig bedst ud. Så den tredje årsag, det handler om kontrol over partneren. Med andre ord, så får narcissister aldrig børn for børnenes skyld, men udelukkende for deres egen. Og det kan selvfølgelig logisk nok ikke være anderledes, for når man ikke har empati, så kan man kun føle noget for sig selv og om sig selv. Og ens børn er kun sat i verden, fordi det tjener det formål, der handler om narcissistens selviscenesættelse og selvforståelse, som den alle andre skal indrette sig efter. Jeg håber, du fik noget ud af videoen, og hvis du gjorde, så må du meget gerne like, fordi det giver mig en fornemmelse af, om du er glad for indholdet. Du kan selvfølgelig også kommentere, og så kan du abonnere på kanalen. Der er kun tilbage at sige tak, fordi du så med.